den arm? Du tror. Jeg er ikke varm. Jeg har lige fået pulsen over 100. Det er rigeligt. Vi bliver jo varme i opstarten. Det gør jeg helt sikkert. Hvis vi ikke er kvarteret, må være at køre mere end 20 meter i dag. Jeg satser lidt på, at der er nogen, der kan bryde op. Jeg synes, det er sjovere at ligge i sådan en gruppe 2. Fuldstændig. Jo, og så hente dem, der falder af. Det kan jeg altså meget bedre lide. Jeg synes, de kører så stærkt op i spidsen. Det er jeg sgu også. Nå, 5 sekunder. Yep. Og fløj vi. Ja, det burde det. Det booster rigtig meget. Det er Frode. Han bliver lige muted. Det er heller ikke nemt, når man har en karriere, der består af at stå stille. Så kom vi i gang. Jo, det er fået et pissegodt læg. Jeg synes, den er... Jeg synes, de er pivotitten fra start af. Gud, altså. Men vi er ikke stedet med 150 rat inde i flokken. Og så er 4 mand på dit hjul, Finn. Det er perfekt. Super. Jeg vil holde tungen lige i munden. Det er også med i dag. Der er 5% her. Ja. Det var nok sidste gang. Sådan det. Ja, de kører de hvide. Nu bliver det så. Ja, der er så mange grønne i dag. Det var fandme ikke fedt, det der. 2 sekunder for. Ja. Det er det bare, der er det. Ja, jeg vil sætte lige.
Jeg sad lige nødt i min ryg. Jeg tror, der bliver rykket lidt. Ja. Bare lidt. Og hver gang, at ruden skifter bare farve, så rykker det. Ja. Det vil nok være næste gang, hvor den er mere rød. Det er jo klart, nu bliver rød. Ja. Det er der, han er røget ud. Jeg tænker mig denne på. Yeah.
fandme ikke en gang mere. Jeg håber jeg også. Jeg håber, det går lidt andet. Ja, tak. Han er sgu aktiv der. Hvem er det? Vilde dam. Ja, for... ja, han er vild. Han er vild. Jeg håber, han brænder noget af det på det. Ja. Han ligger bare med 5,5 kilo. Skal vi tage de to derop? Nej, eller har vi hentet dem nu, eller hvad? Nej, det er sådan der. Ja, ja. Vi holder den ikke. Nej. Ikke på kraft, fordi... De kommer også tilbage. Arbejde, han tager dem. Ja. Han sidder fejl ude det. Altså, de opgiver også nu. Min pulsmåler, den er skæv igen. 128. Det er simpelthen så irriterende. Ja, der er næsten lidt bedre ingen at have. Jeg er simpelthen nødt til at købe en ny. Dem har jeg ikke meget tiltro til, de her Wahoo pulsmålere. Nej, men vi kan også købe de nogle biler ud ved hjemme her i nogle timer. 1,5-100. Jeg synes, I sidder med, at den fungerer sgu okay. Hvor er det der? Hvor har købt den henne? Jeg kan ikke huske, om det er ude ved... Nej, det er ikke... Der bliver kørt lidt nu. Ja, Power, hvad hedder den anden derude? Jeg tror... Elgiganten. Ja, ja. Jeg har sådan nogen der. Det, der bliver kørt, det er med på. Ja. Hvor er der? Ja, det må lige gemme til senere. Det er med. Jeg kører fældballe. Ja. Der er lidt sådan alene, så han bare kører. Ja. Hvor mange har vi foran her? 3. Mig og Finn og Dan. Og Per. Ja, Per er det der. Nej, Per er 370 bagved. Han gad ikke være med. Det ligger sådan en 10-mandsgruppe omkring plads nummer 30. Sammen med... De har 130 meter. Ja. Så er jeg oppe også. Men hvis det der rødder, det bliver lige så hårdt igen, som det var før, så er det det der holdt ikke til en gang mere. Det var fuldstændig at brænde sammen der. Ja, det var jeg også. Det var lige på nippet. Ja, for helvede. Min puls, den kører ja, i sådan nogle etaper. 123, ja. Nu står det med 154 konstant. Ja. Altså. Ja. Det er noget galt. Jamen, det er der. Det er simpelthen utroligt. Nå, skid med det. Ja, vi skal være med nu. Vi skal med. Ja, ja. Det kan jeg ikke også sige dig. Det er også ondt for de andre. Ja, det er ikke. Det er ikke så længe I snakker så højt, som I gør, så er det ikke helt sådan.
Altså kun fordi det er flat. Det er flat, ja. Skal vi være vågen nu? Ja. Kom nu, ja. Hvis det er foran os, så giver det jo ikke mening, at vi ligger og trækker. Hallo? Jeg vil bare give gas. Og man kan være hurtigt hjem som muligt. Dem heroppe, de holder ikke igen i hvert fald. Det er kun Niels Oksbjerg, han er nede ved jer. Så får jeg lov til at komme op. Nej, han bliver der. Jeg håber, jeg satte, at han sidder oppe der. Han er 48, han er på 100 meter bag ved mig. Han ligger med 100 meter bag ved Anders. Han ligger med Dolmer. Han ligger med Lars Dolmer. Okay. Ja, han var bedre at køre den sidste år. Nej, det var han. Jo, han var en grusel. Og jeg lander i en fin gruppe med HP og præstere rytter og præstere mere. Så er det sygt. Det er fint. Så bliver der trukket. Skal man lige lade, som om man går med? Så er der en masse, der går med, og så bare ind på hjul af dem. Du har spørgsmål for at sætte ud. Ja, ja. Det er bare... Vi skal lige over komme foran. Hvad pokker? Jeg troede ikke, vi havde hentet hele dem. Jo, jo. Jeg bare ligger nu og er gerne med. Ja, ja. Så, klar igen. Nej. Den er 1,5 km, 1,6. Den er lang. Der er kun 1,6. Det er ikke, ja. Det er godt kæmpe, jeg kan sagtens sætte ned. Sidde hernede og holde højden. Ja. Og det er jeg kommet lidt til at kende, at det var skudt der.
Ja. Oh ja. Vi kommer der med over igen, Dan. Jeg sidder lige bag ved at sammenligne det her vind. Okay. Jeg foreslår for vandmobilen. Sæt ned på en halv. Det kan jeg ikke. Okay, så bare rør rundt i den gang imellem. Ja, ja, ja. Prøv at se, om jeg sidder og kører mit træ der. Du ikke kan holde den fast der. Jeg siger, den bliver efter, siger over 500 meter efter. Det er også der. Ja. Det er også der. Ja. Jeg håber, I kan holde sammen med de tre her. Ja, gør det. Ja. Ud af lige vej, det tager jeg ham der skovsbos på rimelig op til den. Ja, han er også endelig bændt for. Så er det ja. Ja. Hej. Det er i hvert fald hurtigt, at vi gør den. Ja, det kan jeg se. Jamen, de er fint nok til at hjælpe hinanden fint her. Ja, det gør vi ikke her. Det er mere. Men det er meget foran, de gør bræt. Men ja, det er ikke noget. De må bare lave noget, de tre. Ja. Lige efter 5, det var altså lige før 5. Der er kun 500 meter. Men i dine hug, så følger jeg hen til dig. Ja. Hvis du
50 meter efter. Det er før skyldet, der spredede det her. Ah, det er jo 500. Hvad så, hvis det går ned? Så skal der være en masse andre mere op. Ja, ja. Med holdplaceringen her, så... Vi spurgte nok fremmer, men altså... Det er bare kommet med dem hjem. Ja. Sidste omgang. Ja, lige måde, Dan. Yes. Men det gør de nok ikke, for de har jo nogen i front. Men det er også fint. Og det er med mange hvide og grønne, synes jeg, Dan. Jeg synes, vi er lidt alene. Jeg er bare rundt på dem. Ja. Ja, de tykker bare, at vi har højskabet her fra gul og også. Vi må holde os lidt i midten. Ja. Hold den op, hvor Har du ved at være opmærksom nu, Dan? Jeg kører lige op frem, så jeg har lidt video til. Vi kommer nærmere lige nu. Det er jo en kæmpe gruppe. Ja. Det er også som om, fordi vi ser start lidt til den hårde bakke derinde. Ja. Det er godt, at I kommer op. Dem foran også, de kører sgu stærkt. Ja, det er også det. De distingerer os. Det er fint nok. Jeg skal ikke ud og rykke på flad vej, før vi er færdige med de to bjerge der. Ja, hvem er det?
der er på fældeballet, lige snart du får det gule andet ud, så rykker de. Ja. Ja, der hvor den bliver rød, ikke? Ej, jeg tror, de er mere til det gule. Okay. Hvor den ligger, fordi det er sådan 3-4%. Ja. Lige holder øje. Du klarer den, Per. Hvad nu? Jeg fik et, altså, systemet gik ned. Ja, jo. Ah, for satan, nice. Igen? Nej, ikke materielt, men det stod bare, at jeg ikke havde signal til noget som helst. Nå. Jeg mistede alle power i 40 sekunder, eller sådan noget. Nej. Ja. Jeg har spørget, hvor det er pisset her. Det stod bare blinket sådan et grønt internetsymbol nede i bunden. Ja. Så bare var rødt. Ja. Det er sådan blink. Garanteret sådan en eller anden latterlig baggrundsopdatering af netværkskort eller et eller andet pis. Ja. Så bliver du nummer 4 nu. Så ja, kan jeg lige jo nu. Ja, nu ligger I det fast på mine spiller. Ja. Det er det ikke, der ved. Så bliver der kørt, Dan. Ja, det er stærkt. Nu prøver systemet også. Så er det kæft, det kører godt. Wow. Ja, 23, det er ikke en god start for det her. Hører de. Jeg skal ikke lægge at trække op ad en bakke. Åh, det er dig, der stod der, Anders. Vink. Ja, kommer nu. Jeg er 30. Jeg kan se, at jeg har en sprintmarker. Ikke i Havrå.
skal vi bare med til mål, Dan. Ja, 400 meter. Prøv det her. 400 meter tilbage, så kører. Hvad siger du? 400 meter tilbage, så kører jeg. Ja. Prøv. Det er helt fladt, så, så det burde jeg kunne holde til i dag. Det kan også godt være, at jeg lover for mig, at jeg lover. Har vi kørt? Det skal de nu kører Nicky igen. Ja, ja. Ja, okay. Sådan. Godt lige derovre. Ja, hvad, Finn? Hvad så, Finn? Jeg stod sgu ikke. Tre mænd spurgte den. Jeg er fuldstændig chokket, mand. Sådan. Det er det, Finn. Hold da kæft, mand. Jeg kan vise sig. Lige jul er forsvar. Jeg må lige op til det. Ja, vi fik ind og tre i vores. Uber. Jeg er med nummer 15. Ja. Det er han også inde nu.
Og jeg kører 21.